Hej, jeg hedder Bo. Inden vi ligger for kaj, så vil jeg gerne lige sige, at jeg stammer. Så nogle gange så tager det ikke så lang tid, og andre gange så tager det lidt længere tid. Det tager sjældent så lang tid, at I kan nå at sidde og sms'er. Vi er et lille firma. Det er mig og min kone og min far og min svigerfar, og hvad der tilsvarer en halvtidsstilling i tillæg med eksterne samarbejdspartnere. Vores mission er at skabe natur på unaturlige steder. Det vil altså sige inden for bygrænsen, hvor jorden oftest er træt og slidt. Det er på altaner og tagterrasser, hvor ting de oftest lider, enten i kraft af, at de ikke bliver vandet, eller i kraft af, at de bliver overvandet og får for meget blæst. Vi får lige et billede her af, hvordan der så ud på det her sted, inden vi startede. Så altså, det er dejligt at have en udkigspost med 360 graders udsigt ud over byens tage. Men det hyggelige og det hjemlige, det indfinder sig først, når naturen kommer. Så vi springer lige en tak tilbage, og så ser det sådan der ud. Så kommer der småfugle, og så kommer der bier. Og ting. Det handler om, det er altså at plante ting, som kan klare noget havgus og noget blæst og noget hård sol. Og sørge for at få det vandet. Så vi har en ambition om at talesætte, at der skal være flere planter i byen. Det handler om det er altså at vise metoder til borgerne, så de også oplever det som nemt at gøre det. Enten på altanen, eller på gaden, eller i baggården, eller hvor det nu skal til. Altså hele ideen er, at vi sikrer et attraktivt miljø i byerne til vandet. Der findes stadig små kroge af glemt natur i byen, hvor det kan udfolde sig. Og det vi ser, når man taler om natur, det er, at der er utrolig mange planter, som kan eksistere sammen på meget lidt plads. Eksempelvis som her i krattet. Det begynder først at blive problematisk, når vi gøder og planter ting, som egentlig ikke har hjemme på stederne. Så vi skal gøre os umage, og vi skal være til stede, og vi skal gøre det så godt som muligt. Det med at være til stede, det handler meget om at ture og slukke sin dims. Så vi kender det alle sammen. Det med at gøre sig umage, det handler simpelthen om at ture lytte til sig selv, og også begynde at faktisk at tale med sine planter. Jeg ved godt, det kan lyde lidt som hokus pokus, men altså det er en god idé at gå og prøve at fornemme, hvordan ens planter har det. Så får de, hvad de skal bruge, når de skal bruge det. De får ikke for meget, og de får ikke for lidt. Det her, det er et billede af en typisk arbejdsdag for en altanalf. Det handler også meget om, hvad er det, øjet ser. Det her, det er altså en taghave på 5. sal med krukker i plastik og en græsplæne i plastik. Så det er der nogen, der øjeblikkeligt ser. Men der er også andre, som ser, at der er et stort æbletræ, et stort fintræ, et stort pæretræ, magnolia, syren og klatreplanter. Og det handler om, det er at få lavet nogle små habitater, som blomstrer fra tidligt til sent hen over året, så der er både mad og pollen og nektar til byens små fugle, humlebier og sommerfugle. Hvad I ikke har mulighed for at se på det her billede, fordi det er i ryggen, der er altså også et hønsehus og en køkkenhave, en rygeovn og orangeri. Så der er altså en have der på 5. sal. Natur er ikke noget, vi kan skabe på en enkelt arbejdsdag. Det er sådan noget, som kommer ad år
med tiden, når det ikke længere lugter så meget af mennesket. En del af det handler selvfølgelig om det vedligehold, der er, og om det ejerskab, der bliver taget i de haver, som vi får skabt ude omkring. Meget af det går naturligvis på vandingen og sørger for, at de får, hvad de skal bruge. Jeg springer lige en tak tilbage her, så I kan se på en krukke nede i hjørnet her, der i al enkelhed består der en spand oven på en spand, med nogle rør ned igennem fra topspanden til bundspanden. I den øverste er der jord, i den nederste er der vand. Der er et overløbs hul i vandtanken. Man har ikke mulighed for at overvande. Så falder det bare ned, så kommer det op, så går ud af overløbshullet. Og omvendt så kan planterne stå selv og trække, hvad de skal bruge, akkurat som hvis vi havde plantet i jorden ude i vores haver. Det her det er altså på fjerde sal på Frederiksberg. Jeg vil gerne sige, at der er plads til et bord og 2 stole og et tørstativ. Det med det grønne, det handler også meget om at dyrke mad og formindske fødevarer. Og jeg håber, at I bliver hængende, for det her det er faktisk lidt alvorligt. Og så kommer vi hen, hvor det er lidt hyggeligere igen. Men vi bliver nødt til at få det her med. Vi kan se her på den her planche af de grønne pletter, at der hvor man lever næsten i harmoni med de ressourcer, man har til rådighed, og de lyserøde og de røde felter er de steder, hvor man lever knap så meget i harmoni med det. Og de her tal er tilbage fra 2005. Der er nyere tal. De er ikke pænere, og jeg vil utrolig gerne have, at de bliver hængende. Så derfor så når jeg med tallene fra 2005. Vi bruger altså mere, end der kan lade sig gøre. Der er noget omkring det der med at dyrke fødevarer. Mange har en idé om, at vi skal dyrke dem inde i byen, i højhuse og sådan. Men altså, der er det problematiske ved det, at hvis en grøntsag har en vækstperiode på mere end 6 uger, så går det økologiske regnskab i minus, fordi så bruger planten mere lys, vand og varme, end der er godt for bundlinjen. Man får startmad. Det er mega hyggeligt at dyrke mad på sin altan, men det er ikke fordi, at man sparer penge, eller at man vil gøre det lækkert for naturen omkring. Man skal gøre det som en hobby, og fordi man får noget ud af det på en terapeutisk måde. Og det er bekvemt at have estragon og rosmarin og pluksallater lige uden for døren. Men altså, vi skal til at lære noget omkring det der med, hvordan er det, vi dyrker protein i byerne. Så det her, det er altså natur på et unaturligt sted, og det er et billede af et lækkert spældbrød med en økohotter, urtemayo, hjemmesyltet løg, frisk salat og chili-ristede larver. Og jeg vil gerne sige, det smager skønt. Sådan lidt hen af en grillkylling. Jeg har spist det flere gange. Men jeg har ikke prøvet at spise så mange af dem, at jeg kunne blive mæt. Jeg tror, at der ligger en idé i, at man får det hakket op og omformet til noget andet. Fordi det er svært, det der med, at det ligner en orm. Så altså, det med at dyrke mad og det grønne i byerne, det er noget, man gør for sin egen fornøjelses skyld. Og for det bekvemme. Hvis at vi skal lave mad til hele verden, bliver vi nødt til at tænke i proteiner. Så altså, agendaen, som vi har gang i,
den ser sådan her ud, og helt overordnet så handler det om mere natur, mere tilstedeværelse, mere omtanke, mere engagement og mere kærlighed. Og det skulle så gerne udmønte sig i flere planter og træer og bier og haver i byerne på alle mulige måder. I skolerne, i børnehaverne, på plejehjemmene, på gaden, i baggården, og hvor ellers at vi kan slippe afsted med at lave det. Og så er der en hel masse ting, vi skal have reduceret, og det er blandt andet transporten af fødevarer, så det, at vi laver maden så tæt på byen som muligt, i en god landbrugsjord. Så vi ikke har transport, og det gør selvfølgelig, at vi skal acceptere, at vi kan ikke få avocado og tomater i november og december. Også selvom de bliver kaldt økologiske, men de er transporteret på en båd eller en lastbil fra den anden side af verden. Så vi mener, at det grønne blot er et redskab til at skabe større trivsel ude blandt borgerne. Så derfor så skal metoderne bare virke. Det kan ikke nytte noget, at den enkelte skal gå og blive ked af. Nu har de også lige været på planteskole for 3. gang den pågældende sommer og købt for 300 kroner. Og så døde det bare igen. Så vi er nødt til at sikre, at de metoder, som vi anvender, de rent faktisk er mulige og kan bruges. At folk oplever, at det her det er en succes. Jeg har plantet en plante, og det lever stadig. Også de planter fra sidste år. Så man kan sige, at det er bløde værdier i et køligt regneark. I kender det selv med de, der har haver. Hvad er det, man ser i sin have? Ser man alt det, man har nået, eller ser man det, man ikke har nået? Og der mener jeg, at vi skal være bedre til at sige til os selv, det er okay. Det er okay, vi når det. På samme måde som det er okay, at man skal have en masse kaffe for at komme ud af sengen om morgenen. Og det er også okay at forlade sit skrivebord på arbejde en halv time for at gå ud og få noget frisk luft og få bedre og større idéer. Eller simpelthen bare at forlade sit skrivebord for at få en morfar. Det er også okay, at man har lyst til et glas vin efter en lang arbejdsdag, og det er meget okay at have jord under neglene. Vi har taget nogle sager med til jer. En på et fritidshjem, hvor vi lavede noget, der skulle handle om fra jord til bord, så børnene kunne lære om, hvor vores mad den kommer fra. Og det hele startede med, at der blev spurgt, hvordan skal børn kunne opretholde et naturligt forhold til naturen, når deres hverdag består af indendørs aktiviteter, spilkonsoller, mobiltelefoner og computer. Så vi havde en plan der. Så vi kom til et sted i 2011 og kiggede på, hvis jeg skal være lidt fræk, en luftergård på 4. sal med døde kirsebærtræer og urtepotter, der var utroligt træt af det. Så der var 120 herlige kvadratmeter på 4. sal, der bare skulle bruge en lille pose penge og en hel masse kærlighed. Og det gjorde vi så. Og fik slæbt 10 tons økojord op i pander. Og der plantede vi altså blåbær, hindbær, jordbær og 2 slags blommer og 12 slags æbler, 2 slags pærer og brumbær, radiser, ærter og kartofler og virkelig mange krydderurter. Så sådan kan det se ud, når man plukker sine egne jordbær på 4. sal. Og altså, vi kan se, at rummet bliver brugt af børn og voksne til møder og til stilletid og til konfliktløsninger og selvfølgelig fra jord til bord undervisning. Og vedligeholdet af den her, det er ikke noget, som tager tid fra pædagogerne. Det er noget, man ordner sammen, de voksne og børnene i hverdagen. Man får det til at
alle ungerne vil gerne bande. For mig er det her en succes. Det er ikke fordi, at jeg ikke er så glad for duer. Det handler om, at vi har formået at skabe natur på et unaturligt sted. Naturen har indfundet sig med den forretningsgang, der hedder, nu æder jeg dig. Så vi har oplevet og betalt af det fritidshjem og fjernet døde duer mange gange. Det er altså fordi, at hendes skatterpigen her har fundet ind til byen, fordi at der er mad, og der er skjul, og der er en mulighed for at opfostre sine unger. Hun kan overleve, fordi vi ikke sprøjter så meget i byerne på ting. Det mad, hun får, og det mad, hendes unger får, er rigt og rent. Masser af fede duer opvokset på pizza slices. Så altså, alting hænger sammen med alting. Og alting smitter af på hinanden. Og der er altså de her mekanismer, som vi bliver nødt til at genopdage og få lidt større respekt for. Jeg havde en oplevelse med naboen til en gammel kunde. Jeg stod og talte med hende over hækken, som fortalte, at hun plejede at indsamle de der store larver med hår på i en spand og brænde dem af, fordi hun synes, de var ulækre. Hun ville ikke have dem i sin have. Og de larver der med hår på, det er altså sommerfugle. Så det er ikke bare det, at vi går og sprøjter i vores haver, der har mulighed for at tage livet af sommerfugle. Så jeg mener, at vi skal plante så mange forskellige nektar- og pollenplanter som overhovedet muligt i byerne. Alle steder. Man kan også som en overskudshandling bare have en krukke stående med brændenælder og mælkebøtter og tisler, fordi det er nogle af de planter, der giver mad og ly og fødesteder til mange af de insekter, vi har brug for i byen. I det, at vi planter så mange forskellige ting som muligt, så får vi altså også spredt blomstringstiden ud over året, så der er blomster fra i begyndelsen af februar og hen til slut i november. Der er tørrede stande og nødder og frugter og ting, som vil stå hen over vinteren. Vi har behov for det, i og med at insekterne, som flyver rundt og bestøver alt det, vi spiser, har behov for det. Jeg vil gerne tilføje, at jeg mener faktisk også, at vi skal sørge for at få plantekendskab og privatøkonomi og meditation og stresshåndtering på skoleskemaet allerede fra de små klasser. Fordi det er nogle af de ting, som der præger det samfund, vi har i dag. En 10. del af arbejdsstyrken har stress, og de er ikke anerkendt. Vi bliver nødt til at finde nogle metoder til at skabe trivsel i vores hverdag, fjerne elementerne, som giver stress. Hvis vi hopper tilbage til Vesterhavn Fritidshjem, så kom der altså det ud af det, som vi kunne se efter 2 år. Der var ikke så mange konflikter. Vi plantede både på taget, på legepladsen og på gaden.
inden at vi kommer og plantede, så var der meget hærværk og tags og spray. Og jeg tror faktisk, at de, der går og tagger og sprayer, mener, at de gør byen pænere ved det. De humaniserer rummet. Men i det øjeblik, at der faktisk er en plante, så kan taggerne se, at der er nogen, som har gjort noget for at humanisere rummet, og så ophører det med tags. Så vi kunne også se, at der var ikke så mange klager fra naboerne over larmen. Der var et lavere sygefravær og generelt en større trivsel i institutionen. Og vi fik landskabsprisen for sagen i 2014. Så altså, jorden er egne og respekt for der, hvor vores mad den kommer fra. Som man kan se, altså, skal de have jordbær, skal de bestøves, når de blomstrer. Og de her børn er ved at plukke ingredienser til de pizzaer, som de skal ned og bage med egne ting på. Så det er også rigtig hyggeligt. Jeg har en lille sag her mere. Vi blev spurgt, om vi havde lyst til at give et bud på, hvordan at man kunne omdanne en Atriumgård til en tænketank med højt til loftet. Der var tale om det, der på forretningssprog hedder ressourceoptimering i en evidensbaseret organisation. Og i det stykke der er man ikke så lydhøre over for bløde værdier. De skulle helst kunne smækkes ned på et regneark og kaste nogle procenter af sig. Så vi kom altså til en gård, der mest af alt ligner en øde ø i betonjunglen. Men det er også et helt enestående rum i det, at det er lukket i 3 etager på 4 sider. Så ideen var at lave noget, som kunne ses både inden for kontorerne, men også opleves, når man kommer ud fra kantinen. Og kantinen, den har altså udgang heroppe i det her der. Andre ligger nord, syd, øst, vest. Helt skarpt. Det vil altså sige, i det hjørne, både her og rundt, så kommer der ikke på noget tidspunkt en direkte solstråle. Vi kom så og sagde, vi vil gerne have lov at tilføre omkring 20 tons jord og planter, så vi vil opleve, at der kommer en jungle. Og det her, det er altså nede fra det hjørne mod sydøst i tegningen. Der kommer ikke på noget tidspunkt en direkte solstråle. Atriumgården er placeret oppe på første sal. Det er ikke muligt at plante noget i jorden. Alt er sat i krukker med selvvanding. Så her kan I altså se med badevær, nåletræer, hortensia og caprifolie. Og laurbærkirsebær i store mængder. Og det kan altså vokse, og det kan trives, når bare det får lys, og når det får den korrekte vanding, og det står i det rigtige jord, så vokser det i en grad, så man kommer til at skulle klippe i det, for at det ikke tager overhånd. Det billede her er taget halvandet år efter vi anlagde det, så det har altså klaret en sommer, en vinter og en sommer. Efterårsbillede, lys i træerne og lidt julekugler. Og det er så taget oppe fra nord imod syd.
billedet fra en smule tidligere. I kan se de blåregn, som klatrer op af væggen. De har nu alle sammen, alle 10, nået helt op til taget. Jeg har været over til nogle evalueringer derovre, og de taler om, at det er paradisisk. Det, der ligger i det paradisiske, det er jo en oversættelse fra det græske paradeisos. Men det er faktisk endnu tidligere en oversættelse fra det oldpersiske paradeider, der betyder omgivet af mure. Underforstået natur på unaturlige steder, for man havde anlagt nogle haver ude på højsletterne, i ørkenerne, så perserkongen, han kunne rejse rundt fra det ene paradeider til det andet, når han skulle rundt i sit rige. Så ankom han til paradeider om aftenen og steg ind i den her have, og det duftede af kaprifoler og fine aprikoser og det hele, og det kan jo give en ideen om, at det her er paradisisk. I byerne findes der rigtig mange af de her små rum, omgivet af mure, hvor vi kan skabe natur på unaturlige steder. I det øjeblik, der fattes engagement omkring det. Jeg skal bare lige bladre lidt i min cue-cards her. Og jeg kan lige sige, prøv det hele, det handler simpelthen om natur, natur, natur. Og det, at man går til den med kvalitet, kvalitet og kvalitet hele vejen igennem. Når man er inde og skal svide for at grave et hul i en baggård, eller på gaden, eller at man skal slæbe jord op til 4. sal eller 6. sal, så kan det altså ikke nytte noget, at man har sparet en 30 kroner på en sæk jord, så man skal udskifte den igen om 2 år. Man kan lige så godt bare lige trykke lidt hårdere på den pedal der. Jeg springer altså lige tilbage en gang. Jeg var over med nogle af høvdingene ved Siemens, og så kigger en af dem på et tidspunkt på mig og siger, Bo, hvad tror du, der ville ske, hvis vi fjernede haven igen? Og så kigger jeg på mig og siger, det gør I bare ikke. Så har jeg et billede fra Islands Brygge på 6. sal, hvor vi lavede en japansk have. Og altså det er utroligt så hurtigt, vi kan vende os til at have natur tæt inde på livet i vores hverdag. Vi glæder os til at komme hjem og se, hvordan vores træ har det, når vi er på arbejde. Vi lytter til det, vi kigger på det. Har den tørre blade? Har den en vissen gren? Har småfuglene været der? Så det handler også om at få dyrelivet helt tæt på i en travl hverdag. Og den terapeutiske effekt, som ligger i, at man kan høre vinden i bladene, man kan høre småfuglene flaps rundt med deres unger. Det er utroligt vigtigt, at man oplever, at man har en have hele året. Uanset om man har en have ved en villa, eller om man har en have på sin altan. Det skal være noget hele året. Her er der et billede fra tidlig april, og I kan se den der stribe af rhododendron og piris. De har blade hele året. Hvordan sikrer I jer, at det kan tage vægten? Jeg tænker tit på sne og vand. Det er jo tungt, hvad kommer den til? Hvor stort må det være? En altan og en tagterrasse skal kunne bære minimum vægten af en meter sne, der ligger og tør omkring 650
kilo per kvadratmeter. Af samme grund så bruger vi udelukkende tønder og krukker i plastik. De har ingen egenvægt. De udtørrer ikke så nemt om sommeren. De flækker ikke i frosten om vinteren. Så jeg bliver nødt til at sige, at du klæder sig udvise lidt ydmyghed overfor målord. Og der er nogle ting, der handler om, at det kan ikke nytte noget, at vi har fældet over halvdelen af træerne i løbet af 200 år. Nu ved vi bedre. Nu har vi også lært over fra England, som har påvist, at mos er en af de planter, som skaber mest ilt. Jeg forstår godt, hvis haver her, de synes, at det er lidt irriterende med alt det mos i deres plæner. Men hvis vi hæver blikket ud og kigger, så har vi altså en særlig forpligtelse til at tage vare på de skove i Norden. Altså fra Canada, USA og Rusland, Sverige og Finland, Norge. Fordi at de skove er med til at skabe mere end halvdelen af jordens ilt. Så når vi nu ikke har været så gode for regnskovene, så kunne vi prøve at kunne lykkes med de store nordiske skove. Jeg blev inviteret til en kop kaffe på et meget økologisk orienteret plejehjem. Så vi gik op på deres tagterrasse og kiggede. Og så sagde høvdingen, du Bo, jeg tænkte, at du måske kunne lave lidt hyggeligt her, så både de gamle og personalet har lyst til at bruge det. Du ved, lidt som en gammel have. Og vi talte så om, hvordan og hvorledes med de gamle, hvor at mange af dem er dårlige og i rulestol og har demens. Så vi tænkte på, hvad er det de gamle der inde på Stenbroen har oplevet af grønt i deres liv. Vi kom så frem til, at det måtte være noget, der handlede om parker, måske en kolonihave. Så vi gik ind ud fra en idé om, at vi planter ting, man kender. Så når man oplever at se en plante, man kender, så kan det være, at det hiver noget mere med op ned fra Dønsens dyb. Vi lige springe frem og tilbage et par gange her, så I fornemmer, hvad der er sket. Det her det er også cirka 1,5 år efter, at det er etableret, så det har oplevet en sommer, en vinter og en sommer. Så det med, at vi prøver at gøre det grønnere i byen for vores børn, skulle gerne afstedkomme, at når det bliver vores tur en gang til at komme på plejehjem, så har de tænkt sig om, og de har lært lektion. Så der er også træer og buske og blomster på plejehjemmet. Her på det her plejehjem, så vil de gerne have et hønsehus på taget, så jeg byggede et hønsehus i mahogni til dem, så det kunne klare at stå uden at skulle vedligeholdes hvert år, og i et øjebliks forvildelse, så sagde jeg, at jeg skal da nok tage hånd om de der kræ der. Og det har altså gjort, at jeg på mine gamle dage oplever at være hønse-Johnny, der kommer en gang om ugen og murer i hønsehuset. Og det er mega hyggeligt med høns og kælehøns, og de lægger æg. Men jeg vil altså henstille til, at man skal være meget passioneret omkring, at man vil have de her høns, hvis man også skal kunne se det hyggelige i at gå i hønsehuset en gang om ugen og ugen. Så vores ambition er at italesætte og facilitere en øget begrønning af byerne. Metoderne og sådan noget kom der en bog ud af på Gyldendal i fjor, og vi gør meget for at dele viden og sådan. Hvis jeg har taget et par ting med til jer, som stadig er i støbeskeen. Altså det der med, at vi skal have bier og insekter sådan noget i byerne. Og
med klimaforandringer og vandet stiger, og det smelter på Grønland og alt det der. Så tænkte vi, hvad nu hvis der bliver oversvømmet i København, så er der lige pludselig ikke nogen blomster til at give nektarpollen. Så vi tegnede de her øer, som flyder, og som skulle placeres i søerne. Så kunne der ligge sådan nogle stykker der, med bistader og småtræer på, og det kan sagtens lade sig gøre. Og udover de rene æstetiske kvaliteter i de her flydende øer, som vil ligge som sådan Avalon i morgendisen. Og man kunne se på dem, så vil de altså også udgøre eksempelvis bare en lille ting, et læ for geder, som er med til at æde skidt fisk, og dermed minimere algerne i søerne. Vi søgte penge til det, men uden at få dem, så var det lagt ud som open source i forhåbning om, at nogen samler dem op. Meget aktuelt, så er der også nogen, der har en idé om, at det er en god idé at køre en bil ind forskellige steder. Og de af jer, som har været inde og kigge i centrum, har set også alle de her store klodser, som står alle steder. Og min tanke er, når man ser på sådan en klods, så skaber det nogle associationer til noget, der skaber frygt. Og det synes jeg er mega ærgerligt, fordi vi har behov for at være glade i vores liv og have det positive ben foran. Så hvad nu hvis, at vi tog de her store kasser, indbyggede en tank i dem, og en hel masse jord, og plantede alle de planter, som vi har lyst til at se på, og som kan blomstre på forskellige tidspunkter, som kan sikre små fugle og humlebier noget at komme efter, og sprede de her klodser ud over byen som skakbrikker. Så det håber jeg bliver sådan noget. Naturpulje, naturlige steder. Hvis I har lyst til at se videoer og læse mere og se links og ting, så synes jeg, I skal prøve at gå på nettet. Jeg takker for, at I blev hængende. Ikke skræmt væk.